Hej, mit navn er Mike Christiansen. Jeg har søgt stilling som koordinator hos Teknik, Miljø og Erhverv i Frederikssund Kommune. Jeg har valgt at lave sådan en lille introduktionsvideo til hvem jeg er som person, så I måske lige på den måde kan få et lidt klart blik af hvem er jeg. Jeg er 24 år, lige nyuddannet som cand.mag i styring og ledelse fra Syddansk Universitet i Kolding. Derudover har jeg en bachelor i miljøplanlægning fra Syddansk Universitet i Esbjerg og været ansat som studentermedhjælper på Miljønetværk Syd, også i Esbjerg. Jeg har valgt at tage skridtet at flytte fra Kolding til Frederiksberg, dels fordi jeg anser det som nemmere for mig at få mine ønsker opfyldt i at arbejde med miljø. Derudover bor min kæreste på Frederiksberg, så derfor er det nærliggende for mig at flytte derover. Grunden til, at jeg valgte at søge stilling som koordinator, er, at jeg synes, det er et rigtig spændende job. Jeg er et menneske, som er meget socialt anlagt og bruger meget med fritid sammen med andre mennesker. Jeg er god til at formidle mine budskaber og snakke med folk. Jeg er et meget tillidsvækkende menneske. Som I kan se, mangler jeg min venstre arm. Den fik jeg fjernet som 8-årig grund af en aggressiv bindevævssygdom. Siden jeg var 8, har jeg altid skulle se løsninger på andre til problemer. Det har altid været vigtigt for mig at kunne leve en tilværelse som alle andre, hvilket har gjort, at jeg er meget viljestærk. Jeg kan altid finde en måde at komme i mål på, lige meget hvad det er for en opgave, jeg står overfor. Det vil også betyde, at når jeg arbejder med et projekt, så kan jeg være stensikker på, at jeg bliver ved indtil jeg nåede mål. Jeg har en meget stærk personlighed. Der er ikke noget, der er rigtig meget, der skal til at vælte mig. Små problemer bliver løst. For jeg ser problemer som løsninger i forklædning. Jeg er god til at have et godt overblik, og jeg kan formidle ting frem til det, så andre kan forstå det. Jeg kan balancere mange problemer på en gang, og finde de rigtige løsninger ret hurtigt. Det var min lille hilsen til jer. Jeg håber, I har taget betragtning som medarbejder i jeres afdeling.